Han har været fundet. I virker ikke godt. Okay, det går ikke der. Vi spiser pizza og drikker breezes. Masser af breezes. Masser af breezes inde. Det gør sjovt, Mads. Rabat i barn. Ja, og venskaber på tværs overgange. Billig sprut. Det synes jeg er rigtig irriterende. Ja, jeg har omkring 600. 600? Der er godt nok mange alligevel. Ja. Det var sådan noget, der var så tænkte jeg, det var måske også rigtig meget stort. Jeg havde også set, hvor der ramte hovedet. Så nu købte vi sådan nogle, der var ikke den her størrelse. Det lærer man med årene. Altså, det skal I ikke være nervøs for. Det tager vi erfaren og tredje gælder os af. Ja, ja, ja. Og Jonas også. Ja, nogle gange, men nu hovedsageligt også, fordi vi lige mister besvarelse. Der kommer bare meget godt over på. Ja, men vi kan ikke rigtig sige, hvad det er. Sådan er det til Joey. Ja. Det er fedt. Det er ikke fedt. Det er meget mere fedt. Det er sindssygt. Hvad hedder det? Crazy. Crazy. Crazy Daisy. Det er ingenting. Fuck Crazy Daisy. Det er lort jo. I forhold til intern. Ja. Altså hvis du har været på Crazy Daisy, og du så tager til intern bagefter, så vil du fortryde det på Crazy Daisy. Ja. Helt enkelt. Ja. Det kan gå lidt gennem. Det er godt. Det har vi fanget om. Jeg sviger mod en t-shirt. Jamen altså, jeg vågnede op på en madras med formænd og underbukser på. Han havde ikke mine på. Så det var lidt Nej! Nej! Fucking easy! hvem er den bedste til at danse?